Ja! Hey. Er du klar til det her, du holder fast? Ja. Jeg tror, at den bliver bil. Der er mor dernede. Ring til mor. Ring til mor. Derovre. Det er højt op nu. Er du klar for det her? Hold fast. Det er kedeligt lavet. Det er ikke kedeligt. Er det en god hjælpe? Ja, det er en god hjælpe. Hvad er han drejer med? Far, jeg vil prøve igen. Far, må jeg prøve igen? Ikke jo. Far, kører du ud? Nej, nej, nej. Coffee. Coffee. Men det er også et kogemål, der hedder. Ja, også et kogemål, der hedder coffee. Så, og det er du, der er til min.